Jamen, så er vi tilbage til anden del, og anden del af dansene, som vi har, når vi står oppe, nogle af dem. Og vi starter med vores moonwalk, Michael Jackson. Så. Og der husk, essensen i den dans, det er, at vi har tåen og ned, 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 tåen ned, tåen ned, tåen ned. Og når vi tager hænderne med, så er det igen diagonalt. Og nu gør jeg det stående, fordi jeg bliver optaget, men I kan godt gå rundt i stuen derhjemme og gøre det. Det er helt op til jer.
Så den næste, det er mandaleje. Den har jeg lige lavet lidt om til, at vi kan danse den helt alene. At vi ikke behøver partneren. Og vi kan godt trinne på en meget lille gulvplan også. Vi behøver ikke ret meget plads. Vi starter som sædvanligt med, når trommerne kommer og lige tramper på stedet, ligesom vi havde vores Radetzky march. Og så går vi også derudad 16. Og når vi skal lave vores chassé, så er det bare, så gør vi det alene. Og så også gå rundt alene. Jeg viser det med musik, for det giver bedre mening. Op med knæene. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, langsomt. 2, 3, 4, 5. Og så se. Et chassé og et chassé. Et chassé. Et chassé til højre. Et chassé. Venstre. Et chassé. Et chassé. Et. Så går vi rundt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og en anden vej. Rundt om sig selv. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gør vi klar til at skal gå lidt derudad. 3, nu! Med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Langsomt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så gør vi klar, skal til at have vores chassé. 3, nu! Og et chassé, og et chassé, et chassé, og et chassé, et chassé, og et chassé, et chassé, og et, og rundt om dig selv. 1, og brug armene her også. 4, 5, 6, 7, 8, og det anden vej. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gør vi klar til at gå derudad. Nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Langsomt. 1, 2, 3, 4, 5 og 6, 7. Og kan spare lidt også. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Spark videre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kan vi klar til at skal lave vores chassé. 2, 3, nu. Og et chassé. Et chassé. Et chassé. Et chassé. Brug armene, så kroppen kommer med os. Og gå rundt om sig selv. Armene også her. Vi vil gå på ingen. Selvom vi gør det indendørs, så kan vi gå og kigge rundt. Går vi klar til at gå igen hurtigt? Først 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Langsomt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tag 16 her. 10, 11, 12, 13, 14, 15 og 8. Spark. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tager vi chassé. 2,
Tager vi hænderne op, hænderne ned, og nejer bukker, og står i positionen kort vej. Sådan. Ja, så laver vi vores, jeg skal lige teste, om videoen kører. For at være sikker. Det gør den. Godt, så har vi vores afrikanske trin, eller vores vores klokketrin. Og det er det, jeg vender ryggen til, for at I bedre kan se det. Men jeg gør det lige forlæns, fordi jeg nu lige har videoen på mig. Og vi starter med højre og står på stille med venstre og går frem, tilbage, til siden, ind og bagved, ind. Det gør vi nogle gange, og så gør vi det også modsat. Venstre frem, ind, venstre til siden, ind og venstre tilbage, ind. Så jeg vender mig rundt, så I har mig på ryggen. Og igen, mærke musikken ind i kroppen. Det kan hjælpe jer med at lave trinene. Men vi løfter højre fod, står godt ned og tyngden godt ned i venstre. 3, nu, frem, ind, højre, ind, bagud, ind, frem, ind, højre, ind, bagud, ind, frem, ind, højre, ind, bagud, ind, sidste gang, og frem, højre, bagud, op på stedet. Så løfter vi venstre. 1, 2, 3, nu, frem, ind, venstre, ind, bagud, ind, frem, ind, venstre, ind, bagud, ind, frem, ind, venstre, ind, bagud, og sidste gang med venstre, frem, ind, venstre, ind, bagud, ind og på stedet. Og så fjoller vi lige lidt med kroppen, så får du lov til at være lidt fri. Så gør vi klar igen. Løfter højre. 1, 2, 3, nu, frem, ind, højre, ind, bagud, ind, frem, ind, højre, ind, bagud, ind, frem, ind, siden, ind, bagud, ind og sidste gang, frem, ind, siden, ind, bagud, ind og bliver på stedet. Løfter begge på skift. Så løfter vi venstre og står godt på højre. 1, 2, 3, nu, frem, ind, siden, ind, bagud, ind, frem, ind, siden, ind, bagud, og bliv på stedet. Løfter og fjoller kroppen, så man lige får lov til at være fri. Lige så fjollet som det vil. Sådan. Flot. Yes. Den næste, jeg også har med stående, det er vores rock and roll. For lige at kort repetere i musikken, så er det, vi ligesom vores moonwalk tager tåen på og ned, men så klipser vi samtidig med. Frem, ned. Tå, hele foden. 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 Og så på et tidspunkt fortsætter vi med tå, hele foden, men så klapper vi. Og så kommer koreografien med, at vi har hænderne lige foran sig og fingerspidserne samlet, og så tæller vi her 1, 2, 3, 4, og så kører vi albuerne bliver faktisk på stedet, så vender vi
1, 2, 3, 4. Og så tager vi armene op over hovedet. Juk. Det kan godt være, at lige mine fingre bliver væk her. Pyt med det. 1, 2, 3, 4. Og så kører vi ned. Kører vi ligesom solen ned. 1, 2, 3, 4. Det gentager vi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og ned. Så kommer den her, hvor vi skal have armen op over hovedet, ligesom at vinke. Det, der er vigtigt her, det er, at vægten kommer fra venstre til højre. Venstre til højre. Og vi har vægten lige imellem vores krop her. Og det er den her bevægelse, der er essensen i den her. Så hvis det kan være svært at have armene over hovedet, så står vi ved den her bevægelse. Med hænderne hernede. Og hvis det for nogen kan det være godt at også have armene op over hovedet, så tager vi et vink med. Og den er lidt svær at skifte, for den er ikke præcis en takt, så man kan tælle helt præcist. Og der skifter vi lidt til højre og venstre her og vinker. Eller kører den hernede. Kan man også. Når vi så kører den, så er det, at vi skal sprede armene. Drejer vi ved, for dem der kan lidt på fødderne, eller så tager vi simpelthen højre arm, hele armen over til venstre, klapper, og så tæller vi til 8, så får armen ud igen, og så gør vi det modsatte, klapper og hele vejen ud igen. Gør vi 2 gange, klap, hele vejen ud, klap, hele vejen ud. Så kommer vores vink igen, skifter vægten, så står vi sådan her, eller sådan her. Og så kommer den her igen. Vi prøver. Toe fod, toe fod, toe fod, toe fod, toe fod, toe fod. Toe fod, toe fod, toe fod, toe fod, toe fod, toe. Og klappe. Stadigvæk toe fod. Og lidt op og ned med kroppen også. Fire, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, og 1, 2, og igen. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, og ned. Så vinker vi op og vægten skift. Enten sådan her, eller tager vi armene lidt. Skiftervis. Så tager vi armene ud og siger klap, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i klap, klap, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, klap, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, klap, 2, 3, 4, 5, 6, 7, så vinker vi igen, eller vægtskifte, så sådan her, læg helt fødderne i gulvet, og kunne gøre den her. Eller bare sådan her igen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og 1, 2. Og igen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og ned. Og skifter på foden. Og vippe det med den her. Eller vinke. Og så skal vi ud og klappe med begge hænder nu. Klap. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Klap. 2, 3, 4, 5, 6. Og slut af. Nu. Yes, det var den hurtige. Så skal vi have en, som dem der har danset på min hold, kender rigtig godt. Den har vi danset mange gange. Vi starter med at igen diagonal, knytte hånden ind foran armen, sådan ind foran her, og træde ned på venstre, når det er højre arm, og
og skifter. Buk, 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 buk. Og det bliver vi ved med et stykke tid. For dem, der har lidt plads i rummet, kan også gå lidt rundt her. På et tidspunkt, så kommer der et skifte i musikken, så bliver den blødere bevægelsen. Så slipper vi ligesom den der knytnæve og lader hænderne gå mere ud. Og så vipper vi. Så bliver det den her vippe her, vi skifter over til. Og rent billedligt, så er det ligesom, vi har sådan nogle græske guder, at vi skal forestille, når vi danser rundt her. Så kommer igen et skifte i musikken. Så samler vi hænderne og bevæger dem blidt. Igen har vi det her med, at vi står fra vægt til højre til venstre, samler hænderne og svinger dem ind over vores midterlinje af kroppen. Og det kan være lidt mindre, og det kan være lidt større, alt efter hvordan vores balance faktisk er. Og så kommer det her med, at vi skal igen sætte fingerspidserne ind over hinanden, og så tager vi højre arm og tager den ind over. Vi har fødderne godt væk på begge fødder, så ind over. Vi tæller til 8 i rytmen til musikken. Så gør vi det med venstre arm. Gør vi med højre arm. Og venstre arm. Så gør vi begge. Og nyd, når I kommer herop og står. Sådan her. Ja. Og så starter vi forfra. Godt. Starter. Nu kan vi høre, begynder at komme et lille skifte. Så skal den lidt højere. Så begynder vi at komme ud her. Og hvis I har plads der er hjemme, så kan I gå lidt rundt. Det er så fint at sagtens skifte her. Så gør I det. Og så er vi her til vi samler hænderne. Kører den og side til side. Sætter fingerspidserne på hinanden. Højre arm ind over nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Højre igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og begge hænder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Igen. 1, 2, 3, 4, 5. Endnu en gang. Begge hænder. 1, 2, 3, 4, 5. Og forfra. Knyt næven. Spænd arm ind over. Ser
ben og venstre arm og højre ben. Og vippe for min balance her. Jeg skal ikke lade jer forover, så vil jeg blive på vægten her. Så samler vi hænderne igen. I når centrum af kroppen. Så gør vi klar til at gå med højre arm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og venstre. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Begge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Samle hænderne. Har nogle blide bevægelser her. Kør lidt op og ned. Hele tiden i midten. Og skifte vægten på højre og venstre. Og hold den blide bevægelse. Og så når vi er klar til forfra. Og ud med armene. Mindre bevægelse. Sådan. Flot. Ja. I kan jo hele tiden sætte på pause, når I skal have noget at drikke. Så vi holder ikke pauser henne her ved optagelserne. Og der er 2 danse tilbage. Den ene der er den her hoftedanstræning. For igen at få, det kan smidiggøre lænde på hoften ud og hoften ud. Til højre, til venstre. Det kan være godt at sætte hænderne på, så man kan mærke. Godt at sætte hænderne på, så man kan mærke. Og så er det igen skiftevis vægten til højre og venstre, men den kommer mere herfra. Men at fødderne står godt på gulvet. Så man skubber ud her, og skubber ud her. Skubber ud her, og skubber ud her. Det er mere, for nogen skal det lige blot være mærke, men man kan også ligesom, man skubber. Måske højre hånd skubber man på venstre hofte, butch.
Knæene er når de er bøjet, de er lidt bøjet knæene. Skubber man lidt, og skubber man lidt. Skubber lidt, og skubber lidt. For dem, der har det meget nemt ved denne bevægelse, kan lave måske også et 8-tal. Og det kan også være det nemmere for nogen at lave 8-tal. Og for dem, der har det rigtig nemt ved den her, kan også komme lidt ind over med den her vej. Men det hele bevægelsen foregår det her stykke her. Det er også meget som afrikansk, ligesom vi havde vores klokke. Det er også meget afrikansk, selvom det ikke er melodien til det. Melodien her, det er afrikansk, men en sten. Hofterne på. Der er også lidt sensuelt i den her. Nu har jeg måske også nogle af jer har jeres partner derhjemme. Så kan I være lidt sensuelle der sammen med jeres partner. Skubbe, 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 skubbe. Skubbe, skubbe. Det kan også være, at 8-tallet her er bedre for nogen. Det er ben og ballerne, der får lov til at røre sig her. Med den her dejlige runde melodi, det er, at vi kan også bruge den til at strække vores krop lidt. Sådan her sidst på timen her. Og det gør vi havde på et tidspunkt, hvor vi skulle plukke æbler op af træet. Og ned. Og plukke. Og ned. Og plukke forskellige veje. Så vi får forskellige bevægelser i kroppen, som kroppen lige har lyst til at blive strukket. Men brug billedet af, at jeg rækker ud efter et æble, så jeg også får strukket lidt. Ja. Strækker lidt ud, tager fat i æble, tager ind, putter ned i korn, tager fat i æble, ned i korn, strækker opad, hiver æble, ned i korn. Ned i korn. Kan også være lidt bagved i. Ned i korn. Bagved i. Hvor vi nemlig også hofterne. Helt automatisk. Strække. Og mærk, hvor kroppen vil strække sig. Og kryds. Oppe.
at runde af melodien, så kom ind og bare blot og tage den fra vægt til vægt. Lad bevægelsen lidt mindre, så igen bevægelsen ikke bliver en brat opstopning. Ja, super. Så den aller sidste så vi skal danse eller afrunde med os selv. Det er jo vores afslutningsdans. Nu kan vi har vi ikke hinanden i hænderne eller noget, men vi kan jo mentalt måske forestille os ind i, at vi har hinanden inde i vores egne stuer. Dem vi plejer at danse sammen med. Eller hvis du er ny til at se det, så nogen du kender. Se at vi holder hinanden i hånden, sådan virtuelt. Men ellers så vil jeg også lige anbefale, at vi i starten her, bare lige lægge jeres hænder her. Og simpelthen bøje knæene en lille smule og bare stå og nyde musikken. Lad det synke ind i dig. Inde her. Eventuelt lige lukke øjnene. Find din egen gode bevægelse. Tag en dyb vejrtrækning. Og så tænk tilbage på det, du har danset i dag. Tænk specielt tilbage på det, der var godt at danse for dig. Fri dans for dig, der har brug for det. I andre kan følge mig. Men vi kan have en gruppe. Rytmen. Og igen det vigtigste, som var bevægelsen fra højre til venstre. Mærk efter din egen bevægelse lige nu, selvom det kan være svært, når vi ikke står i samme rum, men alligevel prøv det. Jeg vender mig lige om på siden. Klar. Hvis vi har lukket øjnene derhjemme, så åbner I øjnene i jeres tempo igen. Så virtuelt, så giver vi hinanden et nej. Nejen og et buk. Herren bukker, og damerne nejer. Og vi gør det måske samtidig, og måske lidt beskidt. Det er også helt meget. Så tanken for i dag, som vi altid plejer. Nejer og bukker til hinanden. Og lige et par gange. Og bukke ind til jer. Tak fordi I var med i mine stuerne. Igen, bare lige at nyde. I har givet jer selv den tid til at danse med.
det var de danse, jeg valgte at tage med, siddende som stående. Så kan I jo bruge dem, så I vil bruge dem til at spole frem og tilbage, til at tage hele rækken. Det kan I vælge selv. Men jeg vil i hvert fald sige tak for nu, og jeg håber, det kan hjælpe jer med at lave, nu når vi ikke får danset de næste uges tid her. Så tak for nu. Shit.